Nå, den er god. Prøv lige at se, folk er legnet op. Det var godt mod. Pas nu på, du ikke falder. Pas nu på. Tag hasbjakken af. Sådan er de heller ikke. Tag bare jakken af. Og støvlerne af også. Støvlerne af også. Tag støvlerne af hende. Støvlerne af. Det bliver støvlerne af. Ej, hvor er det elegant. Kenneth, det har vi altså på det der. Og så smider de støvlerne. Har I andre mobiltelefoner i lommerne? Kom nu i gang. Karoline, gå lige væk. Du bliver møgbeskidt. Ej, det er rigtigt, hun er blevet døbet. Karoline, så nu af. Karoline, gå lige til side. Skal man skyde? Ew.